sammen flyver vi afsted. Vi er FCA. Lønstrup, i morgen der gælder det FCK på udebane i Parken. Hvordan følger vi op på sejren mod Brøndby? Jeg ved ikke, om vi kan følge op på en sejr, men det var en stor oplevelse for spillerne. Og det at komme ind i Parken, som er nationalarenaen, det bliver måske endnu større. Og så er jeg jo gammel FCK'er, så det varmer i mit hjerte, at vi skal derind. Det bliver en stor oplevelse, at vi gør nok det samme, som vi gjorde på Brøndby Stadion, hvor alle får mulighed for at vise lidt frem og prøve det, at komme ind på den der bane. Og efter kampen mod Brøndby, synes du, du mangler nogle svar i forhold til nogle spillere, som du håber på at kunne få i morgen? Jeg har meget godt indtryk af, hvor vi ligger niveaumæssigt. Det handler meget om det konditionelle her i starten, efter man har været på ferie en måneds tid. Og vi skal passe på vores spillere. Vores trupper er ikke lige så bred som sidste år. Så vi skal passe på, at vi ikke får overbelastningsskader. Sådan en som Emil, som har lidt problemer med lysken, står nok over i morgen. Selvom det er svært at sige nej til en FCK-kamp. Så det handler om, at alle får muligheden for at vise sig lidt frem, og vi stadigvæk er påpasselige her i starten i forhold til skader. Fordi vi skal jo først kulminere, når vi starter den 3. marts i Silkeborg. Og i forhold til truppens bredde, der har vi jo sådan nogle prøvespillere med. Jamen, altså Riese er jo med for at holde sig lidt i gang. Har et godt CV. Har mange Superliga-kampe og har også spillet i udlandet. Så han hiver niveauet op og giver også lidt bredde. Og så har vi et par målmænd til prøvetræning. Vi har Ismet, og vi har fået en, der hedder Niklas i dag. Så der sker det, når man er i en opstartsfase. Der er jo nogle spillere, der har brug for et sted at være. Og det skal ikke være sådan, at det er åbent hus hos os, men vi prøver at tage nogle spillere ind, vi synes er kvalitet, og så må vi lige se, hvad der sker undervejs. Men det ser spændende ud.